Det er Sydfyn TV, og det er Sportsmagasinet. Velkommen til. Jeg har inviteret den her udsendelse af den højst rangerede fodbolddommer fra det sydfynske område i studiet. Det er Hans Henrik Højde Hansen. Velkommen til, Hans Henrik. Tak for det, Erik. Og når man er fodbolddommer, så har man vel også haft en aktiv karriere som fodboldspiller? Det tænker jeg langt de fleste har, og det har jeg selvfølgelig også. Og jeg har spillet fodbold lige siden jeg var en lille dreng. Og det har foregået på Tåsing i langt det meste af min karriere, indtil jeg var først i 20'erne. Og så begyndte vi at fatte interesse for dommergerning og ligesom starte op på det, og ja. Så tog det over. Hvis vi sådan bliver lige lidt for dit fodboldspil, det var noget med, det var målmandsposten? Det var det, ja. Ja. Præcis. Var det så en talentfuld målmand? Det var nok ikke det helt store talent, der lå der. Tåsingen lå på daværende tidspunkt i C3 2. Så det var nogenlunde på det niveau, at jeg bevægede mig. Ja, også ind og prøve dine kræfter i SFB? Ja, vi havde lige juni- og yndlingetiden i SFB. Med lidt første kamp, holdskampe i juni- og yndlingeliga. Og fire rigtig gode år, hvor man prøvede talentet af og fik en masse gode kammeratskaber. Ja. Men Hans Henrik, hvorfor forlader man fodboldspil til fordel for at blive fodbolddommer? Jamen i mit tilfælde, der skulle tingene ligesom hænge sammen, og rent arbejdsmæssigt, havde jeg noget arbejde på det tidspunkt hver anden weekend, og det var svært at kombinere, især som målmand, og skulle være tilknyttet et hold og være til rådighed hver weekend. Og så var jeg begyndt i klubben at dømme lidt fodbold, og synes at det var ganske interessant. Og så blev det ligesom vejen ind til dommergerningen, at det rent praktisk hang bedre sammen. Så det var også bedre praktisk at være fodbolddommer end for eksempel fodboldtræner, som jo også mange fodboldspillere bliver, efter de har spillet fodbold selv? Lige præcis. Som fodbolddommer er du lidt mere din egen. Du melder ind, hvor meget du er til rådighed. Så har du en weekend, hvor du skal noget andet, jamen så melder du afbud. Dermed så er du selv med til at styre kalenderen, hvor er du tilknyttet et hold som spiller eller træner, jamen så ligger kampene jo nu en gang, hvor de gør. Ja. Hvornår er du sådan begynder at gå i gang for alvor med dommergerningen? Jamen vi er jo tilbage i 2002, hvor jeg ligesom går all in på dommergerningen. Starter op med at dømme noget ungdomsfodbold, som langt de fleste gør. Man stifter lige bekendtskab med det og kommer i gang. Og så hedder det C4, og så går det ligesom sin gang derfra. Og man skal selvfølgelig bestå en dommerprøve for at kunne blive dommer. Man skal, og det er jo ikke bare at knipse med fingeren. Nej, man skal have et dommerkursus. Det har udviklet sig over årene. Nu i disse coronatider, så har man faktisk online kunne tage den teoretiske dommerdel. Og ellers er det også en praktisk del, som man har, men over et par weekender, så kan man erhverve sig et dommerkort og være klar til at gå på banerne. Ja. Hvornår begynder du sådan at blive klar over, at du har flere for at være fodbolddommer, fordi når du har været dommer i mange år og også været oppe i anden division, så kan man jo noget? Jamen, det kommer jo vel tilbage i 2004. Jeg dømmer i C3 på det tidspunkt, og der kommer jeg med i det fynske talentgruppe, hvor unge fynske dommere får en ekstra opmærksomhed via nogle samlinger og nogle interne kurser. Og da man ligesom kommer med der og bliver nurset noget mere og vejledt noget mere, jamen så begynder tingene ligesom at udvikle sig. Så det er ikke bare dømme kampe, man får også nogle kurser, og man får dommervejledning af folk, der kommer ud og giver god råd? Præcis. Der ligger jo meget under det at skulle ud og dømme en kamp, så gennem forskellige træninger og kurser, teoretiske sparringer, så bliver man ligesom løftet til at kunne noget mere. Men du må have fin succes, og det kom
du kom ret hurtigt op igennem rækkerne, for du fik kort i 2002, og nu har du så 20 års jubilæum, og jeg ved, at du har været en del år i anden division, og dømt en del år i Danmarksserien, så forløbet, det gik vel forholdsvis hurtigt? Det var jo en år til halvandet i hver række, indtil vi nåede Fynsserien, hvor det så kun blev til en halv sæson, inden at det blev Danmarksserien. Mm. Så det var sådan et rimelig hurtigt forløb, og det nu om dagen er det endnu mere intensivt for at få de unge mennesker frem i rækkerne. Så har man bevist, at man kan håndtere en række, så er man også klar til at prøve den næste dag. Ja. Og nu har du dømt dig skille over i anden division og nu i Danmarksserien, så du har jo fået en vis rutine. Hvad er du for en type dommer? Jamen, jeg er og har nok altid været sådan ordnung muss sein dommer. Som altid sagt, jeg dømmer ikke fodbold for at være populær. Så tænker jeg, at man skal vælge noget andet i hvert fald. Det gælder om at være klar til at tage de knups, det nu kan give, når man tager nogle beslutninger ude på banen, som ikke nødvendigvis er populære, men som er de rigtige. Og der har jeg altid været den måske lidt firkantede dommer, og ikke været den sådan runde bløde, der var lidt mere modtagelig. Ja. Men for at komme op i rækkerne, så er det klart, så skal du både kunne dømme ungdomsfodbold, du har dømt drenge, piger, damer og herre senior. Er der meget stor forskel på, om man dømmer det ene eller det andet? Der er i hvert fald klar forskel på, om du dømmer ungdomsfodbold eller om du dømmer seniorfodbold. Ungdomsfodbold er... Der er ikke noget, der er nemt at dømme, men altså, de unge mennesker, de er meget skolede, de er meget disciplinære, så det handler sådan meget om selve fodbolden. Hvor når du begynder at dømme nogle seniorhold, så begynder lige pludselig ikke kun at være én dommer på banen, så er der flere, der gerne vil give deres mening til kende. Det ser man ikke rigtig i ungdomsfodbolden. Seniorfodbolden, de er lidt mere udfordrende og prøver der lidt mere af. Ja. Og i starten, hvor man har dømt de helt små, så er man jo næsten mere vejleder, som man skal fløjten. Præcis. Altså, så hjælper det. Er man også nødt til at guide dem og hjælpe dem lidt en gang imellem. Så det bliver en god oplevelse for alle. Og så kommer man op, hvor det begynder at handle om nogle andre ting. Ja. Når du har været i anden division i en del år, du nu dømmer Danmarks fodbold, er du så nervøs før en kamp, hvis du skal ud og dømme en kamp, der hedder for eksempel SFB mod Marienlyst? Altså, jeg er ikke decideret nervøs før en kamp, der har rutinen nok sat sine spor. Men jeg har stadigvæk den der spænding i maven, og man forbereder sig altid til kampen. Hvad er det for hold? Hvordan ser tabellen ud? Nu kan vi sige, at Danmark sendt på Fyn, så er det rimelig intensivt, så vi kender efterhånden holdene sådan rimelig godt, de enkelte spillere rimelig godt, men derfor gør man sig altid lige sit hjemmearbejde, så man er klar på, hvad kan vi forvente i dag. Det holder ikke altid stik, men en god forberedelse er ikke af vejen. Okay. Og du har også været igennem den fase, hvor du har dømt alene på en fodboldbane, og så lige pludselig, når man kommer op i rækken, så skulle du tage stilling til at have linjedommer omkring dig. Ja. Det var et helt nyt kapitel, vel? Altså, det tænker jeg for alle dommere, der er det her. På Fyn er det jo C2, man dømmer alene, og når man så kommer i C1, så får man linjedommere på. Og det er bare en anden verden. Det tænker jeg også, det er for fodboldspillere, for fodboldtrænere, at der kommer en trio ud til den her kamp, der står to og hjælper med offsides, og generelt er man bare tre om opgaven, og tre ser jo bedre end en. Der er en kæmpe forskel, også at stå inde på midten og vide, at man har nogen til at hjælpe sig. Så for alle fodbolddommer at komme op og få den her fornemmelse med to linjedommer, det er sådan et afgørende punkt. Men der er vel en fase, hvor det er lidt svært i starten? Alting skal læres, og det er klart, at man skal jo lige vende sig til, at de står der, så man ikke behøver at løbe ud på tæerne af dem. Ja. Så der er noget omkring løbemønster og placering på banen, som man sådan lige skal lære. Men det kommer ret hurtigt.
så er det faktisk mere vanskeligt at gå den anden vej, når du så kommer ud og får en kamp alene, ja. Og skal håndtere offsides og så videre selv. Ikke? Ja. Men hvis du er ude at dømme Danmarks seriekamp, hvordan forbereder du dig så, når du mødes med dine to linjedommer? Jamen så som standard, så mødes vi jo en time før kampen. Og vi har sådan gerne den afslappede del, hvor vi lige over en kop kaffe drøfter, hvad der nu er sket derhjemme eller ude i verden, eller hvad det kan være. Og holdene kommer og præsenterer os for det tøj, de spiller i den dag, og holdlederen er altid en god indgangsvinkel til lige at få en fornemmelse af, hvordan er stemningen på de to hold i dag, og er der noget, vi lige skal være opmærksom på. Så er det også noget omklædning og noget opvarmning, så vi er klar til kampstart. Næsten enhver en fodboldspiller har nogle ritualer før en kamp. Har du som dommer også det? Det har jeg ikke decideret. Der er ikke noget med, at det skal være den ene strøm før den anden eller noget. Så det er der ikke. Det er sådan mere et praktisk ritual, at man lige tjekker lommer og så videre, at man har de remedier, man nu skal bruge. Ja. Når I sidder i omklædningsrum, dig som dommer og dine to linjedommer før en kamp, du var lidt inde på det for lidt siden, så snakker I igennem, hvis det er det et topopgør, er det anderledes som at dømme et bundopgør, er det anderledes at dømme et topopgør mod et bundopgør eller et bundhold? Er der nogle aggressive spillere på holdet? Er det så noget, I også drøfter? Selvfølgelig er det det. Jeg tænker også nogle gange, at dagens dommer er på taktikmødet hos holdene, så selvfølgelig er holdene også på taktikmødet ved os. Men det er sådan mere, at man som dommer måske klæder sin linjedommer på, den linjedommer, som har udskiftningsbænkene for eksempel. Der er mange forskellige trænertyper, og der er mange måder at håndtere dem på, så det drøfter man jo lige. Er snoren lang, er snoren kort i dag? Hvordan og hvorledes skal vi lige takle, hvis den og den situation opstår? Mm. Så selvfølgelig har vi det. Der er også spillere selvfølgelig, som der er nogle hold, der ved man, der har man et par gode spillere, der gerne vil hjælpe en, og lige så vel så har man på nogle hold også nogen, der kan være en udfordring. Mm. Og det er jo ikke for at være forudindtaget, men for at være forberedt bedst muligt til opgaven. Siger du det samme før en kamp til linjedommerne, eller kommer det lidt an på, hvem du har på linjerne den og den dag? Det kommer meget an på, hvem jeg har på linjerne den enkelte dag. Nu kan vi sige, at i Danmarksserien har vi som oftest fynsseriedommer, Danmarksseriedommer på linjerne. Men selvfølgelig en gang imellem, så kommer der heldigvis en ny ind, som skal prøve at vinke på Danmarksserieniveau. Og så er det ikke bare at gøre, som vi plejer. Så skal der lige lidt mere grundighed til, og så tager vi det med. En fodboldkamp kan jo køre stille og roligt fra start, og så lige pludselig så kan den eksplodere lige med et, hvor der sådan kommer en hadstemning blandt to hold, eller fra en trænerbænk til en modspiller eller til en dommer. Ja. Har I som dommertrio nogle knapper, I kan trykke på, for ligesom at få lagt dem på gebytterne, som er ved at gå over? Altså, der er jo flere forskellige måder, og man kan sige, den nemme, det er jo at begynde at trække nogle kort, for det forstår alle som oftest. Men uanset hvordan træner og spiller nogle gange tænker om os, så går vi ofte efter de løsninger, så vi ikke behøver at hive de her kort op af lommen. Det kan være den her snak med nogle af de spillere på banen, som man ved, der giver hjælp en. Og ligesom at få dem til at få holdkammeraterne måske lige til at dæmpe sig lidt. Det kan være, at hvis kampen er intens, og der er god tænding på, jamen, så må vi tage lidt af den tænding af. Det vil sige, så må vi flotte nogle flere frispark for eksempel. Det kan godt skabe lidt irritation til at starte med, men så får alle måske lige pulsen lidt ned, og så kan vi give slip igen. Hvad er en god dommerpræstation? Jamen, har man ikke, jeg tænker, man altid har sagt, at den gode dommer, det er den usynlige dommer. Og det der er da en sandhed i, selvfølgelig. Ja. Men jeg synes jo ikke, det gør noget, at man er synlig. Altså, det må godt kunne ses, hvem det er, der dømmer den der kamp. Ja. Det skal bare ikke være en, der tager fokus. Det er de der 2x11, der er på banen, som det handler om. Og så skal vi være der til at hjælpe dem til at få en god fodboldkamp. Ja.
Men i min verden, så er det en dommer, hvor spillerne får lov til at gå til den. Og man må godt slå sig lidt. Det er en kontaktsport, så er vi ikke render og fløjter tingene i stykker. Men lad dem spille det spil, de gerne vil. Og som vi snakkede om lidt før, jamen, hvis det så går lidt for voldsomt for sig, så må vi jo sætte ind på det. Ja. Du har dømt rigtig mange gode kampe. Du er en stabil, god dommer. Men selvom man har dømt en rigtig god kamp, så kan man jo godt få skæld ud af det tabende hold for det meste. Hvordan er det næsten weekend efter weekend at have en fornemmelse af, at man har dømt godt, men alligevel er der nogen, der er utilfredse? Altså det kommer med rutinen, tænker jeg. Man skal ikke være i det game, hvis ikke man ligesom kan tåle og få noget kritik. Og rigtig meget af den er jo noget, der opstår, når følelsernes vold ligesom giver løs lige efter en kamp og så videre, så er frustrationen af især tabende hold måske lidt større. Så det lærer man ligesom at sortere i. Og man lærer også, at altså, jeg ved godt, når jeg har begået en fejl, og så skal jeg også nok lægge mig ned, hvis det er sket. Omvendt så vil jeg heller ikke have hængende på mig, hvis der er nogen, der mener, at der var noget, der var forkert. Så derfor er det ikke nødvendigvis noget, der rører mig specielt meget. Hvis jeg ved, at jeg ligesom har mit på det tørre, så er det ikke noget, der hænger ved til næste weekend. Det er det ikke. Men det har været en rar oplevelse at have den her fornemmelse efter en kamp, at måske den tabende træner kommer ind og siger tak for kampen, du gjorde det godt. Det er jo den ultimative, kan vi sige, at så ved man jo tingene, de er lykkedes. Hvis udholdet også eller det tabende hold også er tilfreds. Og det ses det også ofte, at vi lander den på den måde. Det er klart. Der er jo ingen, der er fejlfri. Dommer kan jo ikke dømme en kamp helt fejlfrit. Hvordan har du det med sådan mindre fejl, du begår ind i en kamp? Er du hurtigt væk fra den og så videre? Det er i hvert fald en vigtig ting, når man dømmer, at man ligesom kan lægge det bag sig. Det kan godt være udefra, at man tænker, at vi ikke ligesom tager det ind, men ingen skal være i tvivl om, at vi ved godt, hvis vi har lavet en klokkeklar fejl. Men vi skal jo også i mål med den her kamp, så vi kan jo ikke rende rundt, hvis det sker i starten af kampen, og spekulere over det her. Så den gode, erfarne dommer, dygtige dommer, han lægger også det der bag sig. Erkender måske lige over for et par spillere, at man godt ved, at det var noget skidt, og ligesom siger til dem, men vi skal altså videre herfra. Det vigtigste mantra, det er jo, altså, har man begået én fejl, så skal man ikke også begå to. Ja. Så det her med at sige, at hvis man godt ved, at man har misset et straffespark i den ene ende, jamen, så skal man ikke forsøge at rette op på det ved at måske tildele et lidt tyndt straffespark senere i kampen. Mm. Fordi så har man faktisk begået to fejl, ikke kun én. Ja. Så ja. Men man kan også være udsat for, at dommer måske begår en stor fejl, som kan være kampafgørende. Hvis du oplever det, er det så noget, du virkelig tager med hjem og har ødelagt de næste 8 dage? Ikke de næste 8 dage, men man skal ikke være i tvivl om, at det ikke er noget, som vi bare stopper ned i tasken ind i omklædningsrummet, og så kører vi hjem. Der er den faglige stolthed for stor til, at man bare ligesom lader det passere, fordi vi ved godt, på Danmarks niveau træner de 3 gange om ugen og kører til Jylland og spiller kampe og bruger meget tid på det, så selvfølgelig så er vi brandærgerlige, hvis vi laver en fejl, der i værste fald koster point. Fordi det ved vi jo godt, at det er vigtigt for holdene. Mm. Så selvfølgelig så er det noget, vi tager til os. Det kan vi ikke bare lade ligge. Hvordan har man det som dommer efter en kamp? Der har været gang i en Danmarksseriekamp, som du har dømt mellem 2 fynske hold, for eksempel. Er man fysisk træt? Er man mentalt træt? Altså, hvis man sørger for, at sin form er i orden, så kan man godt mærke en fysisk træthed efter en kamp, selvfølgelig. Men det er ikke sådan, at man ikke kan gå hjem derfra. Det er nok mere mentalt. Hvis man skal ud og levere en god præstation i Danmarksserien, så selvom man er erfaren og rutineret, så er det ikke noget, man bare gør. Så har der været gang i den, og mange ting at tage stilling til osv., så kan man sagtens mentalt godt være lidt træt efter sådan en kamp.
Der er meget forskel på dommer. Der er nogen, der løber meget og er tæt på bolden. Du hører vel også til en af dem, som løber meget? Altså, med far for, at der er nogen, der mener noget andet jo. Det har i hvert fald været min tilgang, sådan det meste af min dommerkarriere, og forsøge at være tæt på tingene. Jeg har en fornemmelse af, at det slipper man bedre om ved, at det kan godt være, at man laver en forkert vurdering, men har man stået 2 meter derfra og kan kigge spillerne i øjnene, så accepteres det måske lidt nemmere, end hvis man står 20 meter væk, og så er det jo klart, så kan de med rette sige, at det kan jeg jo ikke se derfra. Så det er sådan ligesom forsøg på at være tæt på spillet og ligesom skabe en troværdighed omkring kendelserne. Nu har vi talt om dig som dommer, men du er også linjedommer i forskellige kampe. Det er vel en helt anden disciplin, som også skal stå inde på banen som med fløjten i munden? Det er klart. Det er mere en mental opgave, kan vi sige, som linjedommer. Som ofte så har du jo den ene linjedommer, han har 2 udskiftningsbænke, så han skal håndtere det pres, der ligesom kommer derfra, høre på nogle kommentarer, hvis ikke de er helt enige med det, vi gør inde på midten, ja. Håndtere udskiftninger osv. Så han har også en masse praktiske ting, men ellers er det her med, der kan sagtens være lange perioder i en kamp, hvor man som linjedommer ikke har specielt meget at se til, og så lige pludselig, så er der altså en offside, der skal vurderes, så skal man være knivskarp. Så det gælder, om man ikke står og lader sig lulle i søvn. Det er måske det sværeste ved at være linjedommer. I hvert fald, hvis du er det, som hedder linjedommer 2, det vil sige, at du har ikke nogen udskiftningsbænke og skal håndtere, fordi så er der hele tiden nogle ting at arbejde med, men som linjedommer 2 står du lidt sådan alene i verden, og der er det vigtigt, at du hele tiden er klar, for man ved ikke, hvornår der kommer en situation. Og det er der ikke ret mange, der tænker på, at der er ude at se en fodboldkamp, der er forskel på en linjedommer 1 og en 2'er. Det tænker jeg ikke, at der er, men det er der jo sådan rent praktisk, fordi at linjedommer 1 har noget mere at håndtere. Det er der ingen tvivl om. Hvad så? Er det dig, der, når I mødes i omklædningsrummet, og du skal dømme kampe, er det så dig, der siger, at du er 1'er, du er 2'er? Eller er det noget, man bliver sat til den, på forhånd? Den er desværre, eller heldigvis, så er den jo uddelt på forhånd. Det er simpelthen den påsætning, der er til kampen. Ja. Der er det givet, hvem der er 1 og hvem der er 2. Det kan dog, altså hvis for eksempel du har 2 fynseriedommer ude, så er det et rent tilfælde, hvem der står 1 og hvem der står 2. Mm. Og jeg har ingen lille gang i min karriere taget en hård beslutning og sige, at jeg ved godt, du står 1 i dag, men jeg foretrækker faktisk den anden. For eksempel, når man skal håndtere de her udskiftningsbænke og så videre. Ja. Det var en lille snak om linjedommer. Hvad er det sværeste ved at være fodbolddommer? Det sværeste, det er jo det her med at få tingene til at glide, så alle er glade og tilfredse. Så nogle gange er det jo mission impossible. Der kan det bare ikke lade sig gøre. Men generelt så er det her med, at man gerne vil have, at alle er tilfredse med og enige i det, man nu gør. Det er nok det, der er det væsentligste, det tænker jeg. Får du noget af som damerseriedommer og tidligere anden divisionsdommer at følge med i Champions League og holde meget nøje med, hvad den topdommer gør? Det gør jeg principielt ikke. Man skal passe rigtig meget på med at forsøge at overføre nogle af de ting, som man kan sidde hjemme i stuen og se. Nu i Danmarksserien, det er den højeste række, hvor man ikke dømmer med headset. Der foregår så meget på internationalt, også Superliga i Danmark for eksempel. Den fordel, det her headset, den kommunikation, det giver. Vi har til med varesystemet indover os. Det er blevet så meget en helt anden verden. Så selvfølgelig kan man sådan stil og profil, kan man måske godt suge nogle ting til sig. Men den måde, man ligesom dømmer sådan nogle internationale stjerner på, eller Superliga-stjerner på, det er på et helt andet niveau. Så man skal i hvert fald passe rigtig meget på, hvis man gerne vil kopiere nogen på det niveau. Altså, der er mange fodboldspillere, der ser op til fodboldstjerner. Du har det så heller ikke sådan, at du ser op til en bestemt dommer?
Det har jeg ikke. Altså, man gjorde det selvfølgelig tidligere, da man ligesom var på vej frem i systemet. Vi havde jo Claus Bolarsen på Fyn i rigtig, rigtig mange år. Og det var sådan mere, fordi han havde en unik måde at afvikle en fodboldkamp på. Han var den her, modsat mig selv, altså han var den her runde dommer, og, ja. Men man skulle ikke tage fejl af, at han kunne også tage de der beslutninger, der bare ikke var særlig populære. I skal jo kunne regelstoffet, og fodboldregler har jo stort set været ens i mange, mange årtier, men specielt inden for de sidste 10 år, der er sket sådan mange små ændringer. Ja. Hvordan har du det med det? Altså, langt hen ad vejen, så er mange af de ting, at man ligesom har justeret på noget, der giver god mening. Fodbolden har også udviklet sig, og så er det måske naturligt, at man ligesom kigger på nogle af reglerne og får dem tilpasset, at vi nu er i 2022 for eksempel. Og så en gang imellem, så tænker man måske også, at de rammer lidt ved siden af skiven med nogle af deres justeringer. Men langt hen ad vejen, så er det noget, der ligesom er til gavn for både spillere og dommere. Ja. Hvad er der godt ved at være fodbolddommer? Der er mange ting, der er godt ved at være fodbolddommer. Man kan sige, man bevarer, nu i mit tilfælde, så har jeg jo bevaret kontakten til fodbolden. Det har givet mig en masse oplevelser. Det giver noget motion. Så man stadigvæk kommer ud og rører sig. Mm. Og det er en hobby, som man bruger selvfølgelig en masse tid på, men det giver så meget tilbage igen. Så altså, jeg har haft super mange oplevelser med det at være fodbolddommer, og håber, der kommer mange flere. Og du kan jo trække mange oplevelser frem, men jeg ved, at du tænker på en anden divisionskamp. Lokalopgør i Valby Idrætspark, men frem og videre over 2.000 mennesker. Ja. Det er vel en sådan speciel oplevelse? Ja, det er jo en af dem, som sådan springer frem, når vi ligesom graver lidt i det. Og det er jo lige så meget, fordi at det er sådan et ærke København-opgør, og så kommer man som Fynbo og skal styre løjerne der. Det var sådan rammerne omkring det. 2.000 mennesker, det er meget i anden division. Mm. Og der var bare alt i den kamp her, så når man så bagefter ligesom får landet, som jeg husker det i hvert fald, så var der rimelig tilfredshed med vores præcision den dag. For det er vel anderledes at dømme for eksempel udelukkende københavnske fodboldspillere i forhold til, at du dømmer to fynske Danmarkshold? Altså, det var jo sådan, altså, at man skal ikke undervurdere det her med, at man som dommer har kendskab til holdene. Eller omvendt, at holdene har kendskab til dig som dommer. Mm. Så selvfølgelig, når man kom og ikke var et kendt ansigt til to københavnske hold, så kunne det godt give nogle udfordringer. Mm. Omvendt kan det også, når man så har to fynske Danmarksseriehold, som kender en, så er det nogle andre ting, som man kan blive udfordret på. Ja. Her til sidst, er der nok dommere, og når man først er blevet dommer, så er de unge mennesker gode til at bibeholde status som fodbolddommer? Altså, vi har jo desværre i en del år snakket om, at der generelt er dommermangel. Og som jeg sådan forstår det, så er det ikke, fordi altså, der er egentlig rimelig søgning. Folk tager kurser, får deres dommerkort, kommer også ud på banerne og prøver det ligesom af, det at være fodbolddommer. Men derefter, så er der desværre rigtig mange, som giver slip. Som tænker jeg måske ikke lige, altså man skal lige give det den tid. Fordi man lige får en halvskidt oplevelse i anden eller tredje kamp, så skal man ikke lade sig vælte af pinden. Der ligger så mange gode oplevelser derude, så der mangler måske, at man lige giver det tid, ja. og dermed ikke lade sig ryste af, at man har fået lidt negative kommentarer med på vejen. Ja. Hans Henrik, tak fordi du har besøgt mig her i studiet, og du skal have god vind med din fortsatte fodbolddommerkarriere. Tak for det, Erik. Hermed er Sportsmagasinet slut for denne gang. Vi er klar med nyt Sportsmagasin igen i næste uge. Tak herfra, kan jeg have det godt, og på gensyn.